Ja. Bon, han er der echt bedre, så der gav jeg det indtøj nu. Ja. Men mere så bliver klar. Ja. Hverken det op der har sin besættet jorden bliver klar, kan. Men du ikke tror ikke, det er reelt. Ja, mere så bliver klar. Klar kan hånd de med. Ja. Agar gamara der din dag her. Kan der vel notre person? Der vil notre person, der nummer de med. Ja. Kan der vel det, og ellers rekalser dog. Men Ørvits var der net der blod, måske jo så fedt der kender. Agar her. Der gav har tems, og der gav har bøj der jæg. Og hvad du så din og med her der rundt, der præspital, der vil notre person. Og med har styr han der præspital. Med skal være nu, med sådan det sagde meget tag. Bon, og notre person selv det sådan, ja. Men der er nis, og han har autre person. Har kemat tombet, guskude, ryde der ven. Og bøske kastir kemisse. Ja, men med så klar autre person, er klar, gana hånd de med. Nekør på en dias der barriere nej her. Guire autre person. Non. Megal barriere har nu pagari. Pagari. Oui, sont en mad ma mistra autre person her. Ah, mais a peur besoin de l'homme d'aimer. Au pagar fort. Pagar fort. Ah, ja. Mon mais au prest pagari hier. Hattos, han da vel pelle zo place verba agenda. Hattos, ben urbizo zo place. Oh non, ma had mo que je da tout mai soir. Tambien di viator mate. Seul pemzete good zo place hier. On a her bare urbi santa, mare le ben urbi santa. Ja, mais pas de di be de neur. Ja, mais la bede. Ah ben là, c'est pas de surprise pour un père. De surprise? Ah ja. Maar dus daar is er. Hij is peverij. Hij bekreeg trouw buren, het peverij. En goed is dat nou voor daar, hij rekent trouw proper en tombieren. En hij is Israël. Maar dus daar negen nu, hij bekreeg trouw brouw, en weer muziek, en weer fleur, en weer de stoet. Maar hij is Israël, en dit gewoon niet. Oh, mais là, ils auraient regardé notre personne. Ma gustou des videurs, mais j'en donne du mei, mistra. Ma dévissé, bon, d'un nègre, on est ben heure misanta. Mais bien de neure, oh, ja, mais wie de neure. Ma kerorzo, des va heure, de one nagara, dig munu dans. Oh, mais Georges, oh, handaville notre personne, du là, des on garde. Un beskate var no. Ah, entrée. Alors notre personne te dit ja, mais dans un monde, oh ja, mais parce que non, on doit se péter à Michel. Ja, mais à Pélémon d'Afrique, dans une prise ma paix, d'air, mais grave, ou à tout, va prise,